torsdag allerkæreste dig. Jeg går lige på for at fortælle om 12-12 portals energien, som er i dag den 12.12.2023. Det er en meget vild og lækker og intens energi i en nymåne energi, som vi har fat i dag. Og det arbejde, som vi laver med den her 12-12 portals energiarbejde i dag, er virkelig, virkelig vigtigt og virkelig stort i forhold til mange ting, som jeg vil komme ind på. Bare nogle af de ting lige nu er her i den her lille video til dig. Jeg vælger at gå på, fordi jeg har lige undervist på mit ene hold på lysarbejderuddannelsen, og der har vi haft om 12 portals energien i dag. Og jeg blev lige kaldet til at gå på igen og lægge det her ud, det her arbejde ud, noget af det. Undervejs i den her lille session her, så vil du blive bedt om at pausere for videoen, så du kan få lavet dit arbejde til fulde, så du får det fulde udbytte ud af den. Jeg lægger en healingsenergi ind over hele den her video, så når du restarter den på ny og på ny igen, så kan du få adgang til healingsenergien igen, som vil understøtte dig i dit 12-12 portals energiarbejde. Så hjertelig velkommen til. Har du mærket her den seneste tid måske, at du har træthed, lidt øget træthed, svimmelhed, uro, indre uro, mærker hovedpine, måske mærker sådan lidt utilpashed, måske lidt energitømmermænd i dit system? Har du kunnet mærke, at du har haft brug for at sove lidt mere? Eller kan du mærke, at der måske er en sygdom eller et eller andet, der blusser op? Måske en forkølelse eller influenza, eller at der er nogle andre typer af infektioner i omløb, som kommer til at lægge dig ned. Hvis det er, du gør, så prøv at mærke ind i, hvad det er, der egentlig gør sig gældende hos dig lige nu. Prøv at mærke ind i de energier, som du har været udsat for nylig. Det kommer vi lidt mere ind på lige om lidt. Den her 12-12 portals energi, den er virkelig, virkelig powerful i dag, den 12.12., hvor det er, at vi har de her 12 portaler, som vi vil understøtte ved det her energiarbejde i dag. De 12 portaler, det er den her energi fra, du ved, de 12 disciple. Den samme energi ser vi gå igen i uret, som kører fra 1 til 12. Vi har 12 måneder på et år. Vi har mange 12 cykluser i vores univers, blandt andet. Og der er mange af de her disciple-energier, eller apostler, som man også vil kalde det, som også har den her høje frekvens af energi, som vi ser går igen også i de 12 søjler, universelle søjler, og som vi mærker, ser, fornemmer mange steder i vores energiarbejde også. I dag der har vi sådan, at den her energetiske 12-12 portals energi gør, at vi har sådan nogle dial numbers direkte op til universet og englene. Vi har de her smukke englenumre, som typisk dukker op. Jeg har oplevet mange af dem i dag, selvfølgelig fordi jeg også er ekstra opmærksom på dem i dag. Men i dagligdagen kan du bruge de her angel numbers til at jeg skal lige slukke for lyden, til at understøtte dig, understøtte det du går igennem, med at du lige søger, googler frem til, hvad det her angel number, som du hele tiden ser, for eksempel 1111, 1212, 1000 eller lignende. Så søger du angel number, og så det nummer på Google, og så kommer der
helt masse til dig. Af budskaber fra englene fra universet. Så i dag der har du en kosmisk adgang, telefonadgang lige direkte op til universets smukkeste energier. Og der skal vi lige arbejde med at få arbejde på de energier, så vi har virkelig en manifestationskraft, der kommer igennem i dag. Det er manifestationen, der står i højsædet i dag, og det vil sige, at når du connecter dig til universet, og det er igennem de her numre, eller angel numbers, og i dag er det rigtig meget 12-tallet, der går igen, ligesom vi også har de andre portaler, som 1010 og 88-portalen, Lionsgate osv., så har vi nogle powerfule energier i gang lige præcis nu og her. Når du connecter med den her 12-12-energi, så er du i en højere connection med dit højeste selv. Og dit højeste selv kan endnu bedre også hjælpe dig med at manifestere ud fra den her høje frekvens af energi, som der er lige nu. Og det gør, at du kommer til at blive mere fuldendt i dit spirituelle jeg, dit spirituelle virke, alt hvad der vedrører dig i dit liv og dit spirituelle jeg. Det gør, at du ligesom bliver mere fuldendt til sidst. Du får ligesom en afrunding, kan man sige, på rigtig mange ting, når det er, at du går ind i den her energi, som også giver dig en energi af højere vibes, højere flow, mere harmoni i din verden. Og du mærker det også igennem synkronicitet, som du kan se mange steder, for eksempel, at du ser de her angel numbers, som dukker op, det samme nummer gang på gang. Du kan også mærke ind i, at der er nogen, der ringer til dig på samme tid, som du havde tænkt at ringe til dem. Du mærker måske også ind i, at du tænker på nogen, hvor der skete dem noget, enten godt eller skidt på samme tidspunkt. Det finder du ud af senere. Men synkroniciteterne, de er rigtig lækre at lægge mærke til. Det kan være, at du har lidt flere klare drømme end nogensinde før. Der var også en, der skrev til mig og fortalte mig om den her energi, som hun mærker ind i, at hvor hun møder sin twin flame om natten. Og der vil jeg sige, det er også en form for energi, som er en twin flames energi. Der har jeg en anden undervisning, der kan fortælle om twin flames og twin souls osv. Men især når man er twin souls og finder frem til hinanden, så kan man faktisk møde hinanden i energien. Altså sjælene mødes om natten, når vi sover, når vi er i vores dybeste indre ro, eller når vi sidder og mediterer, eller blot er i ro, når vi sidder i vores sofa og har en lækker, dejlig ro indeni. Det kan være, at sjæle mødes om natten. Det kan også være klar drømme, vi får ind, hvor det er, vi får en masse indsigter ind, når vi drømmer. Det kan også være, at vi får klar syn, klar hørelse, vi skærper vores sanser, vores klar følelse, klar fornemmelser, klar indsigter på alle mulige måder, klar viden. Så vi skærper vores indsigter endnu mere nu end nogensinde før i den her 12-12-portals energi, når vi især går ind og arbejder med dem. Det er universet, der kommunikerer ud til dig og giver dig beskeder og kommer igennem dig, kan man sige, med de her beskeder til dig og til andre, til kosmos, til alt, hvad der nu er, at skulle komme igennem med af beskeder til dig. Og det, der er til dit og til alles højeste bedste. Så nu vil jeg føre dig igennem sådan en meditation, og der er 3 steps igennem den her meditation, plus 2 andre steps til sidst. Men det jeg vil bede dig om først og fremmest er at mærke efter, hvor er det, jeg for nylig har oplevet, at nogen har taget min energi, brugt min energi. Har jeg oplevet det for nylig? Så det er vigtigt lige at få øje på det. Hvor er det, jeg kan mærke, at der er nogle energier, der
ikke er helt, som de skal være, hvad kan jeg gøre ved det? Er der nogen, jeg skal have fat i? Er der nogen, jeg skal have talt med? Er der nogle konflikter, der skal gøres op i? Hvad er det, der dræner min energi? Personer, steder, hændelser osv. Er der nogen eller noget, der dræner min energi? Så mærk lige ind i, hvor det sidder henne inde i dig. Den her energi, du mærker sådan, måske som en sammentrækning inde i dig. Og der, hvor du mærker den her sammentrækning, så vil jeg bede dig om at lige sætte fokus en gang. Sætte fokus på, at den her sammentrækning, der mærkes inde i dig, at den trækker du ligesom ud med din ene hånd lige nu. Trækker den ud og beder til universet, beder til englene, og siger tusind hjerteligt tak for at hjælpe mig, støtte mig, guide mig og vise mig vejen til at slippe alle andres tanker, følelser og energier end mine egne lige nu i dette nu. På tværs af alle dimensioner, alle virkeligheder, alle tider, alle steder, lige nu i dette nu. Det er allerede sket. Og hvis ikke du kan mærke, at det sker, så mærk efter, er det sandt? Har jeg nogle andres energier på mig? Eller skal jeg gøre det om igen? Så kan du rense dig af. Jeg plejer at rense 3 gange. Sige tusind tak, fordi det slipper mig lige nu. Til mit og alles højeste bedste. Du kan spole tilbage og tage den om igen. Den rensning, der ligger i det. Og jeg har energien, den er sat i gang. Så du bliver renset herfra også. Så mærk, at det slipper. Og mærk efter, hvor er det, jeg har brug for at stille mere op for mig selv, så jeg ikke går på kompromis med mig selv, men mærker ind, at andre ikke skal have lov til at trække min energi ned. Lav en tilvælling, at du vælger at tage det til dig som en læring, at det er sket, i stedet for at banke dig selv oven i hovedet over det. Det sker for os alle sammen indimellem. Så vil jeg bede dig om at sætte dig godt til rette og lave en vejrtrækningsøvelse sammen med mig. Og under den her vejrtrækningsøvelse, så grounder du dig lige en gang, mærker jordforbindelsen, mærker, at du slår nogle rødder igennem dine fødder ned i moder jord. Eller hvordan du nu mærker, at energien er bedst i forhold til dig og din jordforbindelse lige nu i dette nu. Hvordan grounder du dig allerbedst lige nu? Det er den vej, du går. Og når du mærker din jordforbindelse, så mærker du ind i, at når du trækker vejret ind, så mærker du den kolde luft omkring dine næsebor. Og du mærker ind i, at energien fra luften kommer ind igennem næsen og ned langs forsiden af din rygsøjle og vandrer hele vejen ned langs forsiden af din rygsøjle og hele vejen ned til dit rodchakra, som sidder foran dit haleben. Og så giver du slip. Når du giver slip, så vandrer luften op igennem forsiden af din rygsøjle, og du puster det ud af din mund, og du mærker varmen ud igennem din mund. Så du puster ud lige så langsomt, så du mærker, at luften er varm. Hvis du puster for hurtigt ud, bliver luften kold. Så prøv igen. Træk vejret ind. Mærk en energikugle, der trækkes ind. Mærk dine næsebor bliver helt kolde. Og du mærker energikuglen, der vandrer ned, vandrer ned, vandrer ned. Og den her gang, så sender du den hele vejen ned til jordforbindelsen. Hele vejen ned igennem dine rødder, ud igennem fødderne og ned til Gaias hjerte.
Hernede bliver du ladet op af moderens almægtige energi. Det feminine divine lader hendes kærlighed flyde op igennem dig. Og når du puster ud, så sætter hun sine aftryk af den lækre, moderlige kærlighedsenergi, der healer dig op indefra. Alle steder inde i dig. Og du puster til sidst resterne ud af det, du har brug for at give slip på. Og så mærker du ind i, at du tager kontakt til den højeste skabelses kontakt og portal i universet. Den højeste essens af lys og kærlighed, overflod på alle mulige måder til dig. Af lys, af kærlighed, tillid, håb og tro. Og masser af healing. Så du kontakter lige nu op igennem toppen af dit hoved, denne skabelsesportal, solen, spirit, Gud, universet, kald det du ønsker. Og trækker energien fra solen hele vejen ned, oppefra ned igennem toppen af dit hoved. Og når du trækker vejret nu, så mærker du, at lyset fra toppen af dit hoved, som kommer ned igennem toppen af dit hoved, blandes ind i din vejrtrækning, når du trækker vejret ind. Og blander sig ind til at være en energikugle af det hvide lys, sammen med at du trækker vejret i energikugle hele vejen ned langs forsiden af din rygsøjle, og hele vejen ned. Og lyset er det guddommelige univers, faderen, den maskuline, divine energi, som du fylder dig op med indefra og ud. Så nu trækker du vejret ind, lys, luft, ind hele vejen ned, og puster det stille og roligt ud, når det kommer op igen. Og du mærker den her afbalancering mellem maskulin og feminin divine, jordforbindelse, universel forbindelse. Den her vejrtrækningsmåde beroliger dig, gør, at du får mindre stress i dit system, får dit nervesystem til at falde til ro, og du får en klar kontakt til alle de universelle evner, som du er født med. Så sid lige 5 minutter, og du må gerne sætte på pause. Og lige gør det her i 5 minutter. Trækker vejret ind, skaber din grounding, og connecter opad til universet. Den her smukke sol. Og mærk energien, mærk din beroligelse indeni, mærk dit nervesystem, der falder til ro. Mærk din connection opad til os. Så du kan sætte den på pause nu, og så kommer du tilbage igen. Punkt nummer 2, efter de 5 minutters vejrtræknings meditation. Punkt nummer 2, det er, at du skriver 12 taknemmeligheder ned på et stykke papir. Du sidder i den her energi, og mærker ind i, det her er jeg taknemmelig for. Så du skriver ned på dit papir, jeg er taknemmelig for alt det, som der kommer til dig, som handler om dit liv. Og det kan også godt være, at der er nogle af dine nære og kære, der kommer ind over i dine taknemmeligheder, fordi de også er en del af dit energifelt. En del af din familie, en del af dine venner og bekendte osv. Ja, okay. Så du skriver nu 12 taknemmeligheder ned. Og du kan sætte på pause, hvis der du ønsker det. Når du gentager de her 12 taknemmeligheder i løbet af dagen, så vil det nummer 1 reprogrammere dit mindset til at tænke anderledes, til at vibrere højere.
Og du vil komme til at styrke dit nervesystem, og dermed styrke dit immunforsvar. Og det kan du komme til at gøre blot på 3 dage, hvis du gentager de her taknemmeligheder, de 12 taknemmeligheder, du har fundet, måske 3 gange i løbet af en dag. Så vil du kunne mærke, hvordan du stiger i vibration, og du vil også kunne mærke, hvordan du begynder at tiltrække det slige fra et højere sted. Så det er min anbefaling til dig. Skriv de 12 taknemmeligheder ned, og gør det nok 3 gange i dag, 3 gange i morgen, 3 gange næste dag, og mærk ind i, hvad der så sker hos dig. Punkt nummer 3 er, at du mærker ind i dit højeste jeg. Forbinder dig opad til i den her tilstand, du allerede er i. Mærker op over dit hoved, i dit soulstar chakra, som sidder sådan cirka 2 fod op over dit hoved. Måske 2 håndspredter til 2 fod op over dit hoved. Dit soulstar chakra, eller dit stjerne chakra, kan man sige også. Sjælestjerne chakra. Derinde finder du dit højeste jeg. Når du forbinder dig til det, så kan du manifestere ud fra din sjæls ønsker. Det er vigtigt, at det du ønsker at manifestere, det lander ud fra, hvad der ligger til dig i dit skabelsesfelt. Ud fra din højeste skabelsesportal. Så mærk lige ind en gang. Skab forbindelsen opad til dit højeste jeg. Og sæt intention om, at nu kontakter jeg min højeste skabelsesportal. Ud fra min højeste tidslinje. Og mærker ind i, hvad der er tilgængeligt for mig lige nu. Og derfor mærker jeg også ud fra, hvad jeg går og drømmer om. Så herfra skriver du dine 12 manifestationer, eller hvad du går og drømmer om, der skal ske, der skal finde sted i dit liv. Skriver du ned lige nu. Og du kan godt sætte den på pause. Det vigtige er, at du mærker ud fra dit sjælsaspekt, og ikke ud fra ego. Jeg vil have, jeg skal have, men jeg mærker, hvad der er til mit og alles højeste bedste lige nu. Og igen kan dine drømme godt overlappe andres drømme, fordi det, der er til dit og alles højeste bedste, er også til alle de andres højeste bedste, der er inden for i dit energifelt. Det være så nær, kær familie og venner osv. Så nu vil jeg bede dig om at sætte på pause igen. Sæt videoen på pause og lige skrive dine 12 drømme ned. Brug lige 5 minutter på dem. Og kom tilbage igen. Når du har været igennem de 12 manifestationer, så vil jeg bede dig om at mærke ind i, at de 12 taknemmeligheder, du først har skrevet ned, der danner du en søjle mellem hver taknemmelighed, som du har skrevet ned. Danner en søjle fra det, du har skrevet ned, op igennem dit hjerte, op, ud igennem dit soulstar chakra på toppen af hovedet, og op og ud til dit højeste skabelsesfelt, din højeste skabelsesportal for din højeste tidslinje. Sæt taknemmeligheden i gang. Sæt 12 søjler i gang fra hver af de her taknemmeligheder. Så mærk, hvordan søjlerne skabes igennem dig, og op og ud i universet. Og du mærker, at du er i alignment med de 12 taknemmeligheder.
Og du kan eventuelt sætte det på pause, hvis du ønsker at gå dem igennem slavisk lige nu. Dernæst går du igennem dine 12 manifestationer. Sætter en søjle, skaber et felt fra hver manifestation, hver en drøm, du har skrevet ned. Hvor du skaber den her søjle op til dit højeste skabelsesfelt. Din højeste skabelsesportal, som er tilgængelig for dig nu, ud fra din højeste tidslinje. Og du gør alt i dit højeste bedste, ud fra dit højeste jeg. Så du skaber igen 12 søjler, ud fra dine drømme og op. Og du mærker, at både de 12 søjler fra dine taknemmeligheder, de når fra Gaias hjerte op igennem dig og ud i universet, op til den smukkeste sol. De 12 manifestationssøjler gør det samme. Går hele vejen ned til Gaias hjerte, op igennem dig, ud op til den guddommelige smukke sol. De 12 manifestationer mærker du nu ind i, og ser et billede på dem. Mærker ind i, hvordan det menneskelige forstand forstår alle disse drømme i billeder, som er sket. Du mærker ind i, hvordan ville den her drøm se ud, hvis jeg skulle tegne det, sætte et billede på, fotografere det udefra. Hvordan ville jeg se ud? Hvordan ville omgivelserne se ud? Hvordan ville det hele være? Hvordan ville det føles? Så når du sætter et billede på, så er det, du skaber din manifestation i dit sjælelige jeg. Dit sjælelige jeg har skabt denne manifestation, den her drøm, og du gør den om til menneskelig væren. Det gør, at du bedre kan manifestere og realisere den i dit menneske jeg. Og herfra vil jeg bede dig om at gå på den smukkeste indre rejse, hvor du mærker ind i, at dine drømme de falder på plads en efter en. Med dette portalsarbejde i 12-12 portalsenergien, hvor at dit højeste jeg og manifestation er noget af det, der står i højsædet, i nye måne-energien, så vil jeg bede dig om at sætte dig ned og mærke ind i, hvordan det allerede er sket. Det er allerede sket til dit eget og alles højeste bedste, når du gør det ud fra det, der ligger tilgængeligt i din skabelsesportal, så ligger den også tilgængelig hos andre. Så det vil sige, at det du ønsker dig, skal du få, og det kommer andre også til at nyde godt af. Mærk ind i, hvordan du lader det ske. Og mærk ind i, at du også kan tage mine Health, Flow and Abundance healingsmeditationer for at hæve din frekvens til et højere sted, hvis du har brug for det. Så kan du tage de her 2 meditationer om og om igen for at hæve frekvensen hver dag. Det gør jeg selv hver gang, inden jeg skal lave energiarbejde. Hæver min frekvens, så alting sker ud fra en højere frekvens, som jeg kan modtage fra os. Jeg sender ud, og jeg modtager fra samme frekvens. Så hvis du er lav på energi, vil du også modtage ud fra den. Hvis du er højere på energi, vil du modtage ud fra det sted, du vibrerer fra. Mærk ind i det. Vær åben. Vær åben for, hvad der sker. Portalsenergien er sat. Den er aktiv. Og klokken var lige 12:12. Den 12. i 12. for et halvt minut siden. Og det er den vildeste portalsenergi, power,
der er igennem her lige nu, mens jeg laver den her video. Så læn dig op ind i den energi, når du laver det her arbejde. Og den vil fylde dig op med alle dine ønsker, dine glæder, så du kan mærke dine sandheder, dine drømme, der kommer til at gå i opfyldelse. Og bemærk venligst, at nogle af disse manifestationer er måske ikke helt klare til at lande i tiden, der er lige nu her. Måske får du at vide, at det her vil lande til januar. Det her vil lande til april. Så sig tusind tak, fordi det lander til januar, eller den 1. januar. Sæt dato på. Tusind tak, fordi det er landet lige nu. Eller tusind tak, fordi det er landet til den dato, du mærker, er sand for dig og er tilgængelig i dit skabelsesfelt. Lækker energi. Og der er så meget healingsenergi i frekvenserne her. Med det så er skabelsesportalen hos dig skabt. Den er åben. Gå med hjertet. Gå med sjælen. Mærk ind i dit højeste skabelsesfelt. Og mærk ind i, hvor du ønsker at sende kærlighed ud i dag. Til andre end dig selv. Det er fantastisk. Send lyset og kærligheden ud. Spred det ud, hvor du kan. Det er det, vi er her for. Af hjertet tak for at være med. Af hjertet tak for dig. Namaste. Masser af kærlighed herfra, fra mig til dig. Hej så længe. På gensyn. Og tak fordi du følger min kanal. Tak.